Nu siger jeg noget, nu ved jeg hvem du er, jeg ringer til politiet. Ja, de kommer bare, jeg har endnu gjort. Hvem siger det? Ham der stjal en cykel. Jamen kan vi ikke bare køre? Hvis politiet kommer, så er jeg den, der er væk. Hvad fanden er den der ting, Hvad han fanden er kigger det for på? en scooter? Hvad fanden er den Fuck, for den er en fed, mand. fremtids ting? Den er min far, han kom med den her til han tog du ved den bil med Dalina og Benny fra Olsen Bandens bil. Den har han taget med til USA igen. Så har han afleveret den her til mig. Den er... Hvorfor har den så mange ting på sig? Jeg forstår det ikke, det giver ikke mening. Det skulle da bare det sjove i det, og fedt i det. Det er på grund af, at den er ready sej. Og på at høre motoren på den. Ja, det lyder som en ordentlig kvær. Og den er Gram, som du vil sige det. Hvad fuck? Nej, den Hvem er ikke. Hvem ringer på? Hvorfor siger du sådan noget, når du kører på den? Jeg forstår det ikke. Og hvorfor er der antenner på? Det er jo Du skulle da sagt, at det nye strategi, du. Det der er bra, du. Der er plus. Hvor du købt den her til hende? Nej, jeg skal købe noget. Du. Har du taget, har du tag din p-piller. Mig? P-piller? Ja. Nej, det er, jeg er ikke nogen dame, jeg skal ikke tage nogen p-piller, mand. Kalder du mig Nej, en bitch? Nej, det er ikke dig. Det er ham her, der skal tage sin p-piller. Nej, mand, Walla, han kaldte dig en bitch. P-piller. Hvad mener du? At p-piller, det er sådan noget, som damer, de får. Tag lige på din pille med, hvis det gør noget. Ja, p-piller, det er jo den der kvinderne, de tager, når de har haft samleje med en. Tager de dem bagefter? Nej. Ja, skulle da få undgå at blive gravid. Nej, de tager dem inden. Ja, det tror jeg også. Man kan bare lue en kondom, du. Ja, jeg tror den er... De falder... Jeg tror, den gamle mand har ret. Goddag, Jen, er det dig, der kom med efter mit opkald? Hold da kæft. Jamen, jeg får at vide, der var et opkald, mener jeg med en kniv. Stop. Jeg er blevet troet på livet af en. Hold det kæft, mand. Okay, kan du give mig en beskrivelse, hvordan han ser ud? Det er sådan, Ja, rødlig bil. Jeg ved ikke lige, hvad bilmærke det er. Okay, men så du personen? Ja, han havde sådan en sort jakkesæt på. Og så havde han en maskering på, og han bare også kniv. Ham der, han har også en kniv. Han troede mig lige før. Jeg har ikke troet nogen. Hvem? Jeg må ikke engang bruge den i offentligheden. Hvorfor kommer I her i de der dragter der, mand? I ligner jo kraftigt med sådan nogle med flyverdrag på, mand. Ja, men det er fordi, vi lige ved op og... Redde din røv ved at fjerne nogle af de mere farlige personer her i byen. Så mange tak for de søde ord. Vi tog lidt efter ham her. Ja. Udenom det, så må jeg bare have en god dag. Jo tak. Bare lige til inden, for jeg tror han er tilhænger af bandemiljøet. Okay, jamen tak for det. Må jeg lige spørge, jeg er noget politi. Ja. Hvor kan man køre den der politibil hen? Den der I ser i nu? Den kan man køre med os. Okay, den er rimelig fed, mand. Den ligner sådan en tank. Kan man ikke skyde igennem den, eller hvad siger I? Nej, den er pansersikret, mand. Skudsikre røde, skudsikre dæk, man, og skudsikre lys hvor, i den. Hvor ved den du alt fra, man? Fordi vi har den nede på lager. Nå ja. Hey, ved du det er hvad? Jo også der sælger biler til politibiler, det. Hvis jeg nu sætter et punkt ind på GPS'en, vil du så køre mig derhen, man? Hvor man køber den der hen? Nej, hvis jeg nu sætter et punkt på GPS'en, vil du så køre mig derhen på din motorcykel? Forstår du? Det kan du godt tage. Lad os hoppe på. Tak. Først frem så har jeg lige en, jeg lige skal snakke med bilførende. Han er en del aggressiv. Så vi tager lige hen til bilførenderen først. Ja, okay, Waller. Er det der har skrevet til mig, eller er det ham derinde? Omkring en brugt bil. En ny billig bil. Der er en, der viser mig sådan en Corvette. Hvad er dig? Ja, det var mig, men vi har ingen prisklasse eller noget på den overhovedet, så... Okay. Kan du ikke bare skaffe det, eller? Nej, det skal gå igennem min chef. Ja, han er uden bys lige nu, så han kommer ikke på... forretning, kommer i forretning før i morgen, garanteret eller senere i aften. Ej, for helvede. Kan du da ikke sælge jeres biler da? Jo, men jeg kan kun sælge dem, vi er oppe på lager. Jeg kan ikke sælge dem inden for selve forretningen. Hallo, dig der med 3D-briller på. Er du pilot eller hvad? 3D-briller, hvad fuck snakker du om? Er det ikke 3D-briller? Det ligner det. Mate, skal du med ud? Ja. Ja, kan du ikke lige få mit telefonnummer, så du kan ringe til mig, når du lige får nogle biler på lager? Kan du ikke bare give mig dit navn? Fordi jeg jo, bruger ikke lige min telefon Mark. Til det. Okay. Mark Watson. Jeg skal lige ned på min tablet her. I høsten stiger solen. Jeg ved ikke, hvad der sker med ham der kyllingen, der jeg tog en kniv frem ved. Nej, jeg ved det heller ikke, mand. Han er too streng. Prøv at tænke, han ringede efter AKS, mand. Prøv, jeg hyrer bare en eller anden til at slå ham ihjel, hvis det skal være. Det er bare lige her, mand. Se, det er min der er bil. Din bil. Tak, jeg skal lige se, om der er en cykel. Der er en cykel, ja. Der er to! Der er to! Så tror jeg vil have den grønne der den her gang. Ja. Fedt. Husk, imens du har hjelm på, for fanden. Nej, det er lidt mig. Jeg gider ikke cykle med hjelm. Okay. Så bliver vi snakker, så jeg skriver til, når han har tid. Ja, det er bare i orden, mate.
Hørte I godt, politiet sagde til mig, at jeg skulle køre ind på fortovet. What? Har de sagt det? Ja, det sagde de. Hvorfor? Jamen, for helvede. De sagde, at jeg må ikke cykle ud på vejen. Og så skal du køre på fortovet? Ja, så skal jeg cykle på fortovet. Steffen, hvad vil du gøre, hvis jeg bliver betjent? Hvad vil du have, jeg skal gøre? Når jeg finder dig, så stopper jeg det til at starte med. Nej, du gør ikke. Det lyder som om Steffen, han gerne vil ansætte nogle personlige bodyguards. Det kan vi da godt arrangere. Vi skyder først og spørger bagefter. Åh, det kan jeg godt lide. Jeg cykler på vej ned til nu. Vi skal have fat i cykler, så vi kan cykle ved siden af ham. Hey, du går lige væk engang. Hey, Waller, er der nogen hjemme hernede, eller hvad sker der? Hallo? Jeg spørger, om der er noget hjemme. Må jeg tage cyklen med ind? Følger der det? Det tager jeg som nej. Ja, de må godt tage cyklen med ind. Gør de bare det. Åh, tak. Det er fandme fornemt. Og man kan fandme næsten ikke engang cykle på den trapper. Ej. Nå, hvad kommer de her for da? Nå, det er fordi, jeg er blevet troet, mand. De er blevet troet? Ja, det er en af mine chille venner, han siger, at han blev af politimand, og så når det første, han gør, når han bliver politimand, det er bare at anholde mig. Bare selvom han ikke har noget. Nå. Han har bare alt muligt imod mig, mand. Forstår du? Jamen, det lyder som om, at de har brug for en vagt eller to. Ja, men jeg har fandme ikke så mange penge. Forstår du? Hvad kan de betale? Danske kroner, eller... Det er, hvad de føler for. Jamen, det ved jeg ikke, men hvad nu, hvis det er, at min ven, han bliver politimand, så kommer jeg herned igen, og så ved jeg bare, at jeg kan stole på jer, og så kan jeg bare komme ned og få jer til at hjælpe. Jamen, selvfølgelig. Altså, vi har jo godt arbejde med politiet, så hvis en af deres betjente laver lort, så siger vi det videre. Ja, super. Og så... Så det skal de slet ikke tænke på. Godt nok. Så samler jeg nogle penge til jer imens, okay? Kan du forstå det? Jamen, det er helt i orden. Og tak, fordi jeg måtte cykle mig ind i går. Jamen, selvfølgelig. Jeg lige hjælpe dem med at holde døren åben. Ja, tak for det, bro. Sådan der. Tak for hjælpen, mand. Hold en god dag. Ja, lige må. Tak og lige må. Må. Ja, der var sådan lidt jysk over det. Tak og lige må. Nu har jeg fundet ud af, hvad jeg vil gøre, Lukas. Med hvad? Ja, hvis du bliver politimand. Ja, ja. Så pusser jeg tom på dig. Så putter jeg jeres what? Nå, og børn. Jeg putter jokke på dig. Ja, okay, og børn i Afrika tror, de har det hårdt. Walla! Okay, kan du ikke lige tage lidt roligt? Har det været uheld herude? Ja. Det er sindssygt, mand. Ja, er du okay? Ja. Yeah. Du kan bare lige hoppe her med baby. Politimand, må jeg gerne spørge om noget? Ja, det må du gerne. Hvor mange bajer må man drikke, hvis man stadigvæk skal køre på cykel? Hvor meget koster sådan der? En hvad? Sådan, du kører på. Den koster ikke så mange penge. Jeg tror, du kan købe en nede ved bilforhandleren, ikke også, mate? Jeg tror, han har et par stykker. Forskellige farver også. Hallo, politimand, jeg spurgte om noget. Undskyld, jeg var lige oppe. Jeg var lige i gang med noget. Hvad så? Ved du, hvad dine kollegaer lige har lavet nede ved stripklubben? Jeg hørte sgu en masse sirener, og så var der en mand, der blev anholdt dernede. Det har jeg ikke lige hørt om. Jeg har ikke lige haft min radio tændt i lidt tid. Jeg var lige i gang med noget. Politi, hvor mange øl må man drikke, og så stadigvæk køre på cykel? Det kommer fuldstændig an på, hvor hurtigt du... Altså, hvor hurtigt du er til at forbrænde det. Okay. Så... Hvor har du da drukket? Nej, jeg har ikke drukket noget, men jeg spørger bare for en ven. Jeg anbefaler to bajer, Mark. Okay. Betjent. Tak for hjælpen, herr betjent. Har du et nummer på bilforhandler, ham der er chefen dernede ved bilforhandleren? Nej, det har det så ikke. Hvordan går det med dig dernede på stripklubben? Er der mange stripper lige nu? Nej, der er sgu ikke nogen lige nu. Vi havde den her tidligere, hun har taget fri. Er stripklubben åben? Ej, hallo, nu står jeg lige og snakker med manden i går. Tror du, jeg må køre herop? Det tror jeg sgu ikke, du må. Eller pas på dig, falder ikke alt. Nå, jeg prøver at lave stunts, men jeg er rimelig dårlig. Hvad er der, Brian? Det er mig, der er Brian, ja. Hey, det er sgu da hende der, Rikke. Han siger, han skal have sin bil. Han skal have sin bil flyttet. Det er det, han siger. Hvad sker? Nej, det er en kollega, der har fået blackout, så den her bil, den skulle faktisk gerne flyttes. Det er min bil, der holder her. Okay. Okay, vi bakker bare vognen til, og så kører vi ind til PD. Tak skal du have. Så kører jeg derover motorvej, så. Kører lige over motorvej, eller hvad siger du? Jeg siger, jeg kører derover og modtager jer, når I kommer med bilen. Nå, det er ligesom, om du sagde, at du lige kører over motorvejen. det er absolut sønderjyde. Jeg er sgu københavner, men altså, det er... Åh, jeg går lige om på den anden side, så. Kan du ikke lave min bil? Hvem hvad, hvor og hvorhen? Hvis I bare kan flytte bilen, så den kan jeg op den her på lidt. Der er for cykel, prøv lige at sige til mekanikeren, han ikke må køre uden mig. Ja, mekaniker, du må ikke køre uden hunden lækre. Hvem skal I sige det til? Nej, du skal ligesom... Ja, til ham over mekanikeren. Jamen, hvem fanden er mekaniker? Oh my god. Værsgo. Værsgo. Hey, mekaniker, mand. Hælder. AB! Mekaniker, mand. AB, du kører ikke uden mig. Du må ikke køre uden hende på lækker. Nej. Hvor er du fed. Det er nok lade være med. Hvorfor skulle jeg da gøre det? Ja, men jeg ved aldrig med dig. Høj, ja. Har politiet set, de tager deres biler? Bro. Må I gerne tage bilerne fra politiet? Ja.
Okay. Accepter på PSN. Vi spiller ikke sammen nu. Så nu unmute du. Fuck for helvede nu. Steff, nu regner jeg med, at du svarer på min besked. Hvad for en besked? Jeg skriver privat til Jacques, at jeg kommer til Centra. Vi er der om 2 minutter. Nå. Jeg har gutterne her, endelig om lidt, så kører vi til Centra, så samler vi dig op. Åh, den var god, den der. Hey, Jacques, du har fået din... Du har fået en ny cykel. Ja, jeg har stjålet en ny cykel. Den blev væk, mand, den anden mand. Men jeg skal vente på mekanikeren her. Mekaniker? Til din cykel, eller hvad? Nej, det er fordi, jeg skal have en samtale med ham. Jeg tror, det er ham, der er. Hey, Jacques. Jacques, det var mig, der spørger om at komme. Ja, hvorfor kalder du mig Jacques? Det er det, du bad mig om. Nej, jeg hedder Jacques. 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 Sorry for at sige med dit navn, det er en lille smule svær udtale. Jannik, skal vi gå ind i hjørnet, eller skal vi køre et sted hen og lige at snakke? Så det var en lille kniv, du ved. Ja, jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad sådan en lille kniv, der kan koste. Jeg har ikke så mange penge, men altså, jeg kunne godt bruge sådan en lille, du ved, sådan en lille sjov en. Forstår du? Altså, det er den her en mener, som jeg har her. Nå, sådan en. Ja, sådan en chipper. Men det kan jo være, at I har en anden. De er jo bedre. Jamen, den kan jeg også bruge. Men hvad koster den? Den her, den sælger vi til 50. Oh fuck, man, det er mange altså, penge. Altså, hvis du har 20, så skal jeg nok betale de sidste 30. Okay, det er pænt, der Shibab. Hvorfor vil du betale? Fordi jeg havde nok ikke lige regnet med, at det ville koste så meget. Jeg har 20. Skal jeg give dem? Prøv lige en 2 sekunder, så giver jeg lidt andet. Sådan der, så kan du bare overføre resten til de 50. Ja, fint. Så er det en der, du. Tak. Tak for handlen, du. Selv tak. Se bare til, hvis du skal bruge noget, hvis du skal bruge noget andet. Måske noget, der siger lidt med power eller et eller andet. Du ser bare okay, til. Men jeg tror, jeg skal bruge det på et tidspunkt. Men ikke lige nu, jeg skal lige have nogle flere penge. Det er også. Men Jannik, jeg har lige noget. Om ikke du skal bruge noget. Jannik, jeg har lige noget. Jeg har lige spurgt dig om noget, hvis din makker, han må være med. Okay. Når lige ham der, og jeg ved ikke, om ham der er en del af jeres gruppering. Jamen, det er også 3 her lige nu. Men bare lige, han lige luffer ørerne. Voila, jeg går bare. Det er fint. Du er i orden, du. Vi snakker. Ja, vi snakkes, du. Det er bare, har du noget grebjus til sådan cirka 300.000? Åh, hvad fanden har taget min cykel? Ja, hvad fanden har taget min cykel, mand? Hvad kraftigt med nogen, der har taget min cykel? Har du set, hvem der har taget min cykel? Nej, jeg så, der kørte en den vej, men der er politimanden herovre, du lige kan få fat i. Nej, det er lige meget, Det er fint nok, det er fint. Er de sikre? Ja, det er fint. Det var den grønne der, de kørte rundt med ned tidligere, ikke? Jo, det var det nemlig. Jo, men så siger jeg bare, at min cykel er blevet stjålet. Nej, det er fint, det er fint. Jeg skal lige komme ud af benen en gang. Jeg finder bare en ny. Ellers tak for hjælpen. Jeg kraftedeme ud og slår nogen ned. Jeg kraftedeme taget min cykel, mand. Hvad tænker de på?